Nu er vi jo snart ved Pontinale Hulegård. Vi er her faktisk nu. Vi er på vej til 170B, der hvor jeg bor, i hus 5. Og jeg laver flere film. Men jeg laver dem fra scene, når folk de begynder at blive sjove, når de bliver fulde, ikke? Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Det gælder om at få drukket min nabo Diana Pia Heimann under bordet. Bare hæld sprut på hende, så hun bliver fuld. Og hun skal drikke så meget, så hun bliver så eddikefuld, så hun ligger under bordet. Men husk at like alle mine film ude på min YouTube.